skønne mennesker mødte ind i morges. Jeg synes, det har været et virkelig, virkelig godt arrangement. Og så har vi ellers knoklet. Og det var en stor oplevelse for mig i hvert fald på opgaven at prøve at lave korarrangementer til deres dejlige sange. Det her det er faktisk også sangbogen, der ligesom får liv i dag for os. Særligt liv, fordi man hører den ude og blive brugt, og det var det, den var tænkt til. Så derfor så er det faktisk en særlig ting for os. Men jeg kan også rigtig godt lide, at det er danske sange, man har med, og det er sådan en dansk musikarv, man bringer op og gør nutidig. Det er jo en helt overvældende oplevelse, fordi vi har jo jeg har jo på en måde været i gang med at komponere de sidste 10 år og har selv brugt melodierne. Så man stod der og sunget et vers i et nummer, og så kommer hele koret ind i omkvædet. Det er så fedt. Og sådan flere gange, jeg skulle sådan lige tage mig sammen for ikke sådan at begynde at stå der og og småtude, altså. Jeg synes, det er længe siden, jeg har hørt noget så smukt. Så det er sådan, at vi søger, og sådan, der er noget nærvise.